My god. Yes. Hver gang jeg ser en video på TikTok med tunge, Vores største så er jeg sådan, holy GD reference. Ja. Jamen, altså, man så hører sådan en fucking 7-årig barn sådan, hvad er din yndlingsmeme-karakter? Det er min yndlingsmeme-karakter. Så Sakura. Jeg glemte hans navn, bro. Jeg vil lige være sige Sakura, please. Holy shit. Jeg håber virkelig, jeg kan få dump på hjulet efter fucking Jelly Bean Pen. Dump er et peak level. Please bro, det er som det er for, som du så hurtigt. Yes! Fuck off! Fuck off! Fuck off! Fuck off! Jeg tror, det er Rossi, han døde. Jeg klarede den, nej, jeg klarede den.